faktisk sammen med det der den 12. december. Det betyder som at det er 12. episode af min julekalender 2016. Og jeg tænker bare, at vi skal åbne den her love og se, hvad den bringer os i dag. Sidste gang, der laggede en del i starten, men jeg ved ikke lige, hvad det var. Det var bare lige sådan mærkeligt. Og den ser sjov ud, den her. jeg skal se. Den ser også ret svær ud. Ui. Okay, jeg skal derovre simpelthen. Jeg tror, jeg skal have noget først. Jeg tror jeg ikke, jeg kan tage den. Oh shit, det var mærkeligt. Okay, man kan godt komme op der, fint. What, jeg glemte at hoppe. Nej, hvor rip. Kan jeg komme herop igen? Okay, skal du godt. Ja, det kunne jeg godt, Fedt nok. Så er der checkpoint der. Skal man så bare videre her, eller hvad? Eller skal man derover? Har det lidt som om, man skal derover. Det ved jeg ikke. Skal man? Det tror jeg, for der er sådan en fakkel der. Jeg kommer lige op på den der, så så det ikke tager så lang tid igen. Oh my god, den her, den er egentlig ret sjov. Den her bane. Så den er faktisk ret nem i forhold til de andre, synes jeg. Men skal jeg så hoppe herop, eller hvad? Jamen, hvordan skal jeg komme op? What? Okay, jeg skal hoppe fra den der. Måske skal jeg hoppe over til den der, det tror jeg. Jamen, hvordan kommer jeg så? Hvad? Det er sgu da mærkeligt. Der er en blok der. Okay, man kan jo ikke hoppe derfra der, så kan man det. Det skal man næsten kunne, men hvor skal man så hoppe hen? Jo, man skal komme derop, så skal man hoppe derop på den der, og så... Okay, det gør jeg lige. Eller jeg kommer op på... Jeg kommer op på den der, fordi så... Ja, så tager det ikke så lang tid igen. Okay, så den her, så kommer jeg herop. Og hvad skal vi se her? Oi. Jeg tror, vi er halvvejs snart. Nej, det skete ikke. Nå, okay, pyre. Hvor skal man så hen? Skal man så herover? Jeg tror lidt, at man skal herop. Og så skal man... Hvad? Magic. Noob help. What? Mærkeligt. Nå. Men jeg tror, man skal herover. Det vidste, man skal, så skal man herover. Hvad er det her? Nej, okay. Men så har vi bare over til Noob Help. Nej, fuck. Rip. Magic. Noob Help. Hvad gør det? Jamen, hvad gør det? Magic. Noob Help. Nå, så kunne man have taget der. Hvis man var dårlig, altså. Nå, hvad? Det er da mærkeligt. Men det var ikke her, man skulle have noget. Nu har det bare lidt som om, man skal have. What? Den er mærkelig, den her. Skal vi så herop? Men det har jeg... Nej, det har jeg ikke været. Nå, okay, den er hardcore, den her. What? Ej, kom den først efter? Ej. Jeg har som om, det her det er ret svært. Jeg kommer lige op på den der. Fuck, man. Det ser svært ud. Hold op, man. Det ser svært ud. Okay, jeg var glad for, at jeg skippede det her, fordi det tog fandme lang tid, det gjorde.
Det gjorde det, virkelig. Okay. Det er næsten det sidste her. Jeg har som om vi fejler, hvordan er. Jeg har som om vi fejler nu. Hvis jeg fejler nu, så bliver jeg ked af det. Nej, åh, det var tæt på. Øj, mand, det var rart at klare den. Det tog også lang tid. What? Nå, så nu er vi nået halvvejs. Ah, smart. Nå ja, det er jo rigtigt. Nu er vi nået halvvejs igennem julen. Det er da hyggeligt. Nu er det snart juleaften. Ja, men halvvejs. Men jeg vil sige mange tak for at se med den her video. Hvis I kan lide mine juleklæder, så må jeg meget gerne smide et like på den her video. Og så ses vi i næste video. Hej hej.